Ja, mine damer og herrer, vi skal nu fælde dom i Midtkælders brygkonkurrence. En konkurrence, der gik under arbejdstitlen. Hvornår fanden i helvede er der nogen, der går i gang med at brygge noget øl med pisvaret humling. Den synes vi selv blev lidt langt, så vi skrev den op til Midtkælders Hotbomb Challenge 2010. Reglerne var egentlig lige simple. Man bryggede en øl, sendte den og informationerne om ind til os, så ville vi bedømme, og vinderen ville få, jeg læser lige op på programmet, en collaboration-projekt mellem Midtkælder og vinderøl, samt 5 kasser af øl. Anden præmien ville få 2 kasser af vinderøl, og tredjepladsen ville få 1 kasse af øl. Der var 24 øl med i konkurrencen. Jeg kan godt sige, at kvaliteten var høj. Det vidner om, at der er masser af knald på kreativiteten derude. Det kan godt være, det ser lidt dødt ud på overfladen, men lige nede i undergrunden, mine damer og herrer, det er der, det spiger, det er der, der er gang i den. Vi modtog IPA'er med bredt, med røg. Vi modtog sorte IPA'er, single IPA'er, latterlige IPA'er, vilde IPA'er, langt ude IPA'er og nogle single IPA'er på det første. Ja, vi har kommentarer og pointgivelse til alle de 24 deltagende. Den kommer man bare over i Midtkælderstanden og får bagefter. Der er ingen tid at spille. Der er ingen grund til at trække ud længere. Jeg ser allerede, at der kan noget til flere forventningsfulde og glade hjemmebryggere, der tænker, kunne det være mig? Kunne det være mig, der skulle? Og vi kan have en familie op og op på scenen og have en kram af os alle sammen. Derfor vil vi godt se på scenen. Tredjepladsen. Det var en øl, der hed Hanehovedet i Page. Det kom fra Nick. Giv lige lidt hånd for helvede. Hold sammen. Sådan. Du kan lige godt håndtrykke og et foto, sådan er det, skal til det. Ja. Det var tredjepladsen. Til lidt i banen. Vi gør et tusinder lige hurtigt videre med andenpladsen. Læg skub ned og se. Vi går videre til andenpladsen. Der går til Niels i bag nummer 2. Stil den flaske, kom over for en klus. Fuck! Shit! Giv manden et hånd for helvede. Jeg vil berolige alle med, at Nick han har kun set 2 øl. Ja! Skide godt, Nick, du har fortjent. Det går nok pissegod øl. Og jeg skal også lige sige, at hele dommerpanelet var enige om, hvem der var første, anden og tredje plads, så det var ikke sådan noget ja, der var ikke noget ballade med det her. Okay, skal vi bare gøre det kort og så sige, at som vinderen af den her konkurrence, den hjemmebrygger, der skal lave collaboration work sammen med Danmarks bedste bryggeri, Midtkælder, han hedder Søren Davids. Kom lige op. Og vi siger, at samlet dommerpanel, der var fuldstændig enige om, det var Søren Davids øl, var den bedste. Så ingen slænger i den vals, siger stort tillykke, og i lige over, så stod Søren og Lukas Røde Kjern kom på gaden. Ja, tak for det.